opdraget for at interviewe en masse mennesker om deres forbrug af sociale medier og deres meninger om det. 18? Jeg er også 18, snart 19. Jeg er 16 år gammel, hvad kan vi sige? 17 år. 18. Næsten 14. Og jeg er næsten 30. Ja. Ja, jeg har flere. Ja. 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 Facebook? Ja. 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 Det kan du tro, jeg har. Rigtig meget. Ja, altid status. Ja. Nogle gange. Ja, jeg bruger det meget, men altså, jeg kan ikke finde ud af det. Ja, nogle gange ikke. Altså, jeg bruger det ikke så meget mere. Altså, jeg har brugt det meget, men ikke Det vil jeg ikke kalde det. Jeg bruger det lidt for ofte, men jeg vil ikke kalde det. Jeg vil ikke sige, at det går op i det særlig meget. Lidt. Ikke så meget. Selvfølgelig lidt. Altså, jeg synes, det er fedt, hvis folk synes, at jeg er køn. Og det sender da også et andet signal om, at man er en pæn pige, men altså, jeg tror, det handler om, hvor meget ens venner egentlig går op i det, om de liker ens billeder jo. Men altså, det er da fedt nok, men det er ikke noget, jeg stræber efter. Hvorfor? Fordi jeg er sgu lidt ligeglad med, hvis folk trykker like på et billede inde på nettet af mig. Så godt er mit profilbillede sgu heller ikke. Det kommer lidt an på, hvem det er, der liker. Stor person. Flere likes er bedre. Fordi at det får mig til at føle mig selv vigtig, når folk de liker mig. Føler du, de liker dig? Jeg føler, de liker mig. Nej. Så er det til et video, jeg er tredje for mange likes. Ja, det er altid vigtigt med likes. Og i hvert fald status. Husk også selv at give likes for at få likes. Så ja, man skal ikke lægge nøgenbilleder ud og sådan noget, men ja, man skal sådan tænke over, hvad man lægger ud. Altså, jeg vil da sige, at man skal da ikke skrive nogle private ting, som man er flov over eller noget. Det handler vel egentlig om, for mange mennesker, tror jeg, at man skal udstille sig selv på den bedst mulige måde. Man skal tage mange billeder af sig selv, hvor man skal se godt ud. Ja, prøve på at se godt ud, ikke? Jeg føler, at man skal opføre sig ordentligt, og man skal lade være med at lægge alle mulige billeder ud, der krænker andre. 160, tror jeg. Ja, 200 et eller andet. 50, tror jeg. omkring 50. Det kan jeg ikke svare på. 60-70, tror jeg. Ja, også 70, tror jeg. 12-13 stykker. 40 cirka. Ja, det passer også meget godt her. Men 50, jeg ved det ikke. Nej, det føler jeg ikke kan være nødvendigt. Ja, fordi jeg blokerede min mor derinde, så jeg ikke kan se mormor! Jeg føler ikke, det er nødvendigt, fordi at jeg har ikke lagt noget derude, som man ikke må ses af alle andre end min mor. Aldrig. Aldrig, ellers vil jeg dø. Nej, egentlig ikke. Ja, et par gange, men så er det kun fordi, jeg synes, at jeg selv bruger lidt for meget tid på det. 1482, tror jeg. Du er meget præcis. Jeg har bare holdt andet med 200. Næsten 900. 800, tror jeg. Det kan jeg have tjekket. Sammen 800-900, tror jeg. 260. Jeg har 237. 10%. Jeg accepterer nogle gange rigtig mange. 45, tror jeg. Jeg tror, det er 5. Hej og velkommen alle sammen til denne uges debat. I
dag skal vi diskutere Facebook, fordele og ulemper. For at hjælpe os lidt med det, har vi med os i dag i studiet Hr. Gladdag og Hr. Surløbe. De er begge to forskere i sociale medier. Ja, Hr. Gladdag, hvad vil du sige nogle af de største fordele ved Facebook? Altså jeg vil sige, at der er klart flere fordele end ulemper. Altså nogle af de største fordele, det er helt klart, at det modvirker ensomhed. Det kan være, at der er nogen, der sidder alene derhjemme, men så lægger de ligesom ikke mærke til det på samme måde, hvis det er på Facebook. Og så ligesom at strukturen for alle profiler, de er bygget op ens, så hvis man føler sig udenfor normalt, så på Facebook, så kan man ikke føle sig udenfor. Jeg er altså ikke helt sikker på det, du siger med, at det modvirker ensomhed, fordi det kan sagtens medvirke ensomhed også. Både hvis man er den eneste i en klasse, der for eksempel ikke har Facebook, så kan man gå glip af rigtig mange ting. Ja, men nu snakker vi om Facebook, nu skal vi ikke snakke om de andre udenfor. Nej, men også hvis man har Facebook, og man er udenfor, og man ser alle de glade opdateringer, der siger, jeg har bare haft sådan en god dag, og man er den eneste, der bare kan man jo selv opdatere sådan nogle ting. Men hvis nu man ikke er glad? Man ved jo, at alt det, de skriver, det er jo fake. Det passer ikke altid. Det er ikke alle, der kan skelne. Nej, men altså jeg synes, at du har selvfølgelig ret i noget af det, du siger, men altså, der er så mange fordele, at det er helt vildt, og det hjælper sådan en Men det giver jo rigtig mange problemer også. Altså jeg vil sige, at hvis man har nogle problemer, så kan man skrive nogle debatforums på nettet, og så kan man have nogen, i stedet for at sidde og snakke med nogle voksne, så kan man have nogen på sin egen alder til at snakke med sig, og så kan man give hinanden råd, og jeg tror, det er lettere at snakke med sine problemer, når man ikke sidder og snakker face to face. Så glemmer man jo at snakke med sin familie og sine venner, og det man kender i virkeligheden, så glemmer man sit virkelige liv. Jeg vil sige, det er ikke enten eller, man kan godt gøre begge dele. Ja, hvis de får gode kommentarer på billeder, så giver det både bedre selvtillid og selvværd. Man ser også sig selv i en bedre udgave, og alle de likes og kommentarer, man får lige meget, om det så er 20 eller om det er 200, så tror jeg, det hjælper rigtig meget på selvværd. Men det er jo ikke altid gode kommentarer kun. Ja, der er mange, der får dårlige kommentarer. Hvis man skriver, at du er grim for eksempel, så er det det, der fylder noget. Det vil jeg så sige, det er måske heller ikke lige alle, der skriver. Der er måske det sker meget mere, end man tror. Jeg tror heller ikke, det er dem, der er de missionerede, der får sådan nogle kommentarer. Det kan sagtens være. Det er ikke altid, man opdager, at det kan have nogle rigtig alvorlige konsekvenser. Man kan få depressioner og social angst, og i værste tilfælde selvmord. Tak for jer. Mister livet på grund af deres dårlige kommentarer.